Der gik starten til pitstop Dansk Trav Derby. Ud i banen kommer 6 Neoholms Minde. Den stryger direkte til føring. Sten Juhl med frem med nummer 7 New Photoguy. Galop kort efter start for nummer 3 News of Hanke. Sten Juhl kører fremad med nummer 7 New Photoguy. Ser ud til at være på vej til at overtage føringen indvendt i svarten, og så galopperer 7 New Photoguy. Så er det 6 Neoholms Minde der i føring. Udvendigt sidder 2 Nimble i tredje spor, sat af nummer 8 Nicknock. 8 Nicknock kommer ned anden på udvendig foran staldkammeraten 5 Nice Little Ert. Men Urberg har vist, det her løb skal køres i føring med 6 Neoholms Minde. Og vi prøver at klikke af de første 500 meter. Det er gået i 13 tempo med 6 Neoholms Minde. Har nærmest nummer 1 Nimble. Bagerst i feltet noterer vi, at 3 News of Hanke er væk, mens New Photoguy ligger sidst. Spidshesten har vundet de sidste 9 års Derby. Er det også tilfældet i år, så vil det være Neoholms Minde og svenske Thomas Urberg. 2 Nimble sidder indvendigt. Hvor længe tør Preben Kærsgaard blive i den position? Han sidder hele tiden, kigger sig lidt tilbage. Tredje indvendigt sidder nummer 1 Nero Shadow. Her kommer så angreb fra Flem Jensen og nummer 11 Nero Smed. Hvad sker der så foran? Der gik 5 Nice Little Lært fremad i først, som første hest i anden spor. Her kommer 11 Nero Smed frem til nummer 6 Neoholms Minde. Og det er på vej op mod de første 1000 meter. Vi runder dem på 16,2. Føring nu til nummer 6, Neoholms Minde fortsat udvendigt. Sætter han sig til rette. Flem Jensen stiller roligt med nummer 11, Neo Smed. Det næste par består af udvendigt. Det andet par, nummer 5, Nice Little Ert. Indvendigt 1, Nero Shadow. 4 hest indvendigt 8, Nicknock. I tredje par udvendigt 10, Next Dance. Indvendigt nummer 9, Niller. Udvendigt har vi 4, Nero Toft. Sidste feltet udvendigt nummer 12, Nelson. Vi er ved at være midtvejs i løbet her. Det er fortsat med spænding om udfaldet i pitstop Dansk Trav Derby i 2009. Nu er der lidt ro på, som vi ved det her, den mellemste kilometer. Vi tager hul der på det sidste 1500 meter med fortsat Snæks Neoholms Minde. Udvendigt sidder den 11. Neo Smed. Nice Little Air sidder perfekt placeret som anden hest i anden spor. Indvendigt bag den førende 2 Nimble. Det er kun News of Hanke, som er væk fra løbet. 6 Neoholms Minde bestemmer i føring. Udvendigt sidder Flemming Jensen roligt, klapsalverne ned mod deltagerne endnu en gang her i Pitstop Dansk Trav Derby 2009. Vi skal snart til at tage hul på den sidste omgang. Det er fortsat uforandret foran i feltet. 6 Neoholms Minde. Den vandt kriteriet i fjor fra Thomas Urberg. Skal den gøre det igen i år? Nu skal de ud på sidste omgang. 950 meter resterer der dette års Derby. Neo Smed sidder udvendigt. Næste par indvendigt 2 Nimble. Udvendigt 5 Nice Little Ert. Så sidder 10 Next Dance i tredje par udvendigt. Indvendigt 1 Nero Shadow. Er der så nogen, der skal ned og angribe udsporene? Lad os se, hvad der sker først. Det er 6 Neoholms Minde, der fortsætter i føring. Ikke rigtig nogen angreb på nuværende tidspunkt. 12 Nelson der markerer ligesom bagerst i feltet. Vi har både 10 Next Dance, 4 Neo Toft og længere tilbage flere af deltagerne. Vi er på bagerste langside. De er på vej hjem nu, deltagerne i Pitstop Dansk Derby 2009. Nu resterer der snart kun 500 meter. Det er Neoholms Minde. Det er Neo Smed. Det er længere tilbage. Nice Little der er klar med angrebet. Den blev siddende, da 4 Neo Toft kommer. Længere tilbage kommer Sten Juhl i femte spor med 7 New Photoguy. Der var problemer i sidste sving og galop ned i feltet for Nicknock, men Neoholms Minde, Neo Smed, og nu kan den komme angrebspladsen til Nice Little Ert. Galop på ny for New Photoguy. Det er 6 Neoholms Minde. Flem Jensen sidder stille med Neo Smed. Her kommer Nice Little Ert. Neo Smed, Flem Jensen sidder stille. Har han virkelig kontrollen, for her kommer Johnny Takter endnu en gang med nummer 5, Nice Little Ert. Neo Smed strækker på sig indvendigt, men er det udvendigt, Nice Little Ert. Takter sidder stille, og Takter vinder derbyet. Sæt ud til med 5, Nice Little Ert foran 6 og 1.